Vi har her på røntgenafdelingen på Bispebjerg Frederiksberg Hospital fået et nyt røntgenapparat, der gør, at vi kan lave CT-scanninger af patienterne, mens de står op. Apparaturet er blandt andet rigtig godt, når det drejer sig om patienter, hvis knæskaller går af led. Når en knæskal går af led, er det vigtigt, at vi kan tage billeder af patienten, mens patienten står op, da det oftest er i en stående stilling, at knæskallen går af led. Det jeg gør nu er, jeg gør apparaturet klar til næste patient, som skal have scannet sit knæ stående. Hej Maria, velkommen til. Vi skal lave en scanning af dit knæ, mens du står op. Ja. Så du må godt træde ind i scanneren. Dit knæ skal være derinde. Ja. Så hvis du giver mig plads til dit... Så kan du sætte dit andet ben her. Hvordan står du her? Jeg står okay. Det er godt. Mm. Så scanningen kommer cirka til at vare 1 minut, og det er vigtigt, at du står helt stille, mens jeg scanner. Ja. Her ser vi billederne fra den patient, vi netop har scannet, i stående position. Vi skal vurdere, hvordan knæskallen sidder i forhold til sporingsfugerne. På dette billede kan vi se, at knæskallen sidder, hvor den skal. Apparatet er også meget velegnet til patienter, der har indopereret metal, implantater eller proteser, da dette apparatur kan definere grænsen mellem knogle og metal rigtig godt i forhold til CT-scanninger eller et normalt røntgenbillede. Vi ser her et 3D-billede af patientens håndled. Vi skal finde patientens protese, som sidder her. Vi skal derefter vurdere, hvorvidt patienten har løshed omkring denne protese. Når vi ved, hvor protesen sidder, kan vi på dette tværsnit af patientens underarm se, om protesen sidder, som den skal. Vi har store forventninger til scanneren. Noget af det, vi i fremtiden også gerne vil bruge scanneren til, er til patienter med komplicerede brud på både arme og ben.